Hej med jer. Det er Daniel fra Friluftslaget. Vi er taget i skoven. Det er vinter. Det er snart vinterferie, og det er lockdown. Det kan være, at man er uheldig i sin vinterferie, at ens yndlingsshelter desværre er booket. Så i dag vil jeg komme med et rigtig godt alternativ til shelteret, nemlig tarpen. Se, det første du skal bruge til det her setup, det er en åben plads, som er jævn. Og så skal du bruge to træer, som står over for hinanden, gerne med nogle meters mellemrum. Du skal også være opmærksom på, hvor vinden kommer fra. Du vil helst ikke have, at vinden den kommer ind i din bivark, eller under din tarp. Så sørg for, at ryggen på den model, du er ved at sætte op, den vender mod vinden. Nu har jeg sat de to hjørner på tarpen fast, og jeg har sådan en fikseringspunkt midt på tarpen, som jeg binder en snor i. Og det træ, som vi har stående hernede i bagenden, det vil jeg nu hen og klatre en lille smule op i. Ej, jeg vil sætte snoren op så højt op, jeg nu kan nå. Og det gør jo, at jeg trækker presenningen en lille smule, eller tarpen op. Så der kommer ligesom et lille knæk. Du behøver ikke at være fuldstændig mega tryg på. Så mangler vi to hjørner nu, som skal trækkes ud til siden og sættes fast. Modellen her er ret god i regnvejr og blæsevejr, hvis man vel og mærke har ryggen på tarpen op mod vinden. Der er plads til komfortabelt at være to inde under sådan en 3x3 tarp her, og det er med udstyr. Man kan faktisk også have et lille bål kørende ude foran bivarken her, hvis man ikke lige har det for tæt på. Alt i alt et ret godt setup, hvor man kommer tæt på naturen og det, man kan opleve herude. Det andet setup, som jeg vil vise jer i dag, er en lidt mere åben model. Og til det har jeg valgt en location, hvor der igen er plant på jorden, og hvor der er to gode træer med nogle meters mellemrum. Og det første, jeg vil gøre, er at binde et stykke snor imellem de to i brysthøjde. Det, som jeg er lidt interesseret i her, nu det her, det skulle gerne være fronten, det er, at tarpen den laver et lille knæk hen over snoren her. Jeg vil gerne have omkring en 60 cm overhæng, kan man sige, ud her. Så vi starter med at sætte bardunerne fast. Se, det er en lidt mere åben model, end den vi slog op før. Man kan bedre holde øje med, hvad der sker rundt om en. Det er sådan især sjovt om natten. Modellen her den er ikke så god i kraftig blæst, og man skal stadig sørge for at have ryggen sat op mod vinden. Den er okay i regnvejr, hvis man sørger for, at ens underlag det er tilpas langt nok ind under udhænget. Men alt i alt et rigtig hyggeligt setup, hvor man kommer meget tættere på naturen, end man ellers ville. Der er meget forskelligt at kigge på. Jeg vil sige, jo flere huller, jo sjovere. Og jo flere... Ja, jeg vidste, det gik galt. Godt ved, at vi lige skal skifte vinkel. Åh, nej.
Det kan man være, at man er uheldig og bla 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 bla. Hey, vi kører bare videre på tamtrip. Man kan rigtig fornøje sig, når man er alene i skoven.